Ved hjælp af solens energi kan planten sætte kuldioxid og vand sammen, så det bliver til sukker og ilt. Sukker, eller glukose som det hedder, kan omdannes til stivelse, så sammen med næringssaltet fra jorden bygges om til de andre stoffer, som planter består af. Det vil sige, at sollys er nødvendigt for fotosyntesen. Den første time på figuren er der en høj CO2-koncentration, fordi at der ikke bliver lavet fotosyntese. Den anden time, der er der så lyst, og derfor er der en lav CO2-koncentration. I mørket vil CO2-koncentrationen ikke ændre sig, men hvis det i lystimerne ændrer sig, vil den være langsommere om at danne fotosyntese. Mellem intervallerne 400 og 500 og 600 og 700 dannes der fotosyntese, fordi klorofylen optager lyset. Dette var om fotosyntesen hos en brændenælde, og denne video er lavet af Pernille, Maiken og Sabine fra 1. T, Svendborg Gymnasium.